Hej. Nu skal vi lave en konkurrence. Det er på tide, at vi laver en konkurrence. Og den her konkurrence, den er kæmpe stor faktisk. Du kan vinde sådan en her brochure. Det er ikke alle, der har sådan en brochure. Og faktisk kan du være heldig, hvis du bestiller gin inden kl. 12 middag i morgen, fredag. Så kan du være heldig at vinde sådan en her brochure. Og brochuren, den har jeg tænkt mig at putte i sådan en her pose. Og så har jeg tænkt mig at lægge sådan en flaske her ved. Det er Anholt Gin Kattegat. Det er jo en Navy styrke gin. Den holder 57,2% og har vundet adskillige medaljer. Faktisk har jeg tænkt mig at lægge en mere i. Det er mere, hvis det er, at du får nogle venner på besøg eller et eller andet. Og dagen efter, så kan du sidde med den her selv. 3 flasker gin og brochuren puttet i sådan en pose her. Det kan du vinde. Der bliver simpelthen trukket lod, hvis du bestiller gin på Anholt Gins hjemmeside inden i morgen, fredag kl. 12 middag. Så er du med i lodtrækningen om sådan en posefuld her, indeholdende en brochure. Eneste krav er, at du køber for minimum 350 kroner. Det svarer til en flaske Classic Anholt Gin. Skynd dig ind og bestil. Vi trækker lod. Det er altså inden i morgen middag.